Den nye sti er blevet til på en idé fra Dansk Vandrelav, som de fik for 6 år siden. Vi har mødt Jette Knudsen fra Dansk Vandrelav et sted på det nuværende stisystem. Ja, så står vi her på en anden del af stien. Helt nøjagtigt, hvad er det for en sti lige det her? Det er en sti, der går bag om en lille bebyggelse, og så kommer vi ud i Ishøj Landsby. En dejlig grussti. Og den har vi valgt, så vi er fri for at gå ude på den meget trafikerede vej her, asfalterede bilvej her udenfor. Nu er det jo, jer, som oprindeligt for mange år siden snart har fået ideen til den her sti. Kender I de her eksisterende stier i forvejen, og har I brugt dem tidligere? Det her kender jeg godt. Jeg har brugt det tidligere. Jeg bor meget tæt på, jeg bor ikke i Ishøj, men bor meget tæt på og kommer både herover på cykel og på gåben. Men mest på cykel og har cyklet her flere gange. Men den samlede tur, som altså forløber fra Strandparken og så helt ud til Hedeland, det er jo så jeres idé. Hvordan er I kommet på den idé? Det er en gammel idé. Den ligger i gamle amtsplaner, hvor man skulle have en sti fra den grønne kile, Valdensbækkilden, og ud til Hedeland. Og der så vi, jeg tror det var i regionplanen 1997, at jeg opdagede i regionplanen, at Høje Taastrup Kommune efterlyste forbindelsen fra Valdensbækkilden og til Hedeland. Og så sagde jeg til Lisbeth, du, var det ikke noget, skulle vi ikke prøve at gå ud og se, om vi kunne få? Og i den plan, der lå en hel del på asfaltvej, og da vi godt kan lide at lave nogle traveture på vores små flade fusser, så skal vi ikke have asfalt. Så vi satte os ned, og vi kiggede på kort, og så gik vi ud, og så tog vi turen på vores gåben. Nu er det jo så sin ting at ønske sig sådan en sti, men rent praktisk, så er det jo heller ikke helt nemt, fordi det er jo mange instanser, der skal samarbejde. Det er 2 forskellige kommuner, og så... Ja, I skal være med i det, og man skal også skaffe penge forskellige steder fra. Det er jo ikke sådan bare lige at lave det, formodentlig. Nej, men amterne har, og i det her tilfælde Københavns Amt, de har noget, der hedder naturgenopretningsmidler. Og amtet, de modtog vores idé med kyshånd. De var faktisk nærmest helt vilde, i hvert fald. Sådan opfattede vi det, ikke? Og så overtalte de, jeg ved ikke, hvor meget de overtalte, men Ishøj Kommune gik med på det, Høje Taastrup Kommune, de havde jo allerede meldt ud, at de meget gerne ville have det. Så vi følte ikke, det var noget besvær overhovedet at få den her idé igennem. Nu så 6 år senere, der kan I så prøve den her nye stiforbindelse. Har du været ude at gå på den her? Jeg har været ude at gå på den et par gange, det har jeg. Jeg synes, det er dejligt. Det var dejligt at tage Vinters Mindevej af den asfalterede bilvej, men det her, det er altså noget andet. Det gør naturoplevelsen noget andet, når man kommer væk fra bilerne, selvom der ikke er mange biler. Og den dag, vi indvidede stien derovre, der gik vi, amtsmænd, folk og mig, vi gik af den, og lige pludselig gik der lige foran os, så gik der en ræv. Stille og roligt gik der en ræv lige foran os. Flere fasaner fløj op lige foran os også. Det oplever man ikke ude på den anden vej. Nu kan vi se, at der kommer jo også cykler forbi, og det er så formodentlig folk, der skal på arbejde eller i skole, eller bruger det som ren pendling eller transport. Men hvad er jeres formål med sådan en sti her? Det er at få nogle veje fra kysten og ind i landet, for vi har faktisk aldrig haft andet end de asfalterede, almindelige offentlige veje, hvor man kører på cykel eller går på et fortov, hvor der er et fortov. Vi mangler stier ind i landet, og vi vil meget gerne have den helt over til Roskilde Fjord. Lisbeth, du har været med til at planlægge den her sti sådan mere detaljeret. Hvordan går man ud og forestiller sig en sti, når den ikke er der i forvejen? Ja, man starter med at kigge på kort. 4 cm kort, hvor man har så mange detaljer som muligt. Og så prøver man at tænke lidt økonomisk, lidt praktisk. Hvor vil det være billigst at anlægge en sti, og hvor kan det være muligt at gøre det, ikke? Og så går man bagefter ud i felten og gennemprøver de teorier, man har siddet hjemme ved det store bord med alle kortene udbredt foran sig. Men det vil sige, at I har siddet og kigget på de her kort, og så har I tegnet en idé til en sti ind, og så prøvet den i praksis? Ja, og så prøvet den i praksis, ja. Nu er det jo en ting at sidde og planlægge stien, og så gå ud og prøve den, men når den skal udføres i praksis, så er der jo andre ting, der gør sig gældende. Det er noget med lodsejere, det er markskel og kommunerne, som skal lave det. Hvordan kommer det så til at se ud i forhold til det, I troede? Jamen, den her første del af stien, der nu er indledet, den er vi meget tilfredse med. Den falder helt i tråd med det, vi havde ønsket og forestillet os. Så der har vi slet ikke noget negativt at sige om det.
Andre steder kan vi måske ikke få vores ønsker opfyldt. Altså for eksempel har vi nogle ønsker om at gå langs åer, og der kommer vi så i karambolage med for eksempel lystfiskere. Nu både Jette og jeg, vi er jo valgt ind i friluftsrådet for Dansk Vandrelag, og der kender vi jo til alle de konflikter, der er med de grønne organisationer. Så det er ikke altid nok, vi kan få opfyldt helt vores ønsker, hvor vi må give afkald til fordel for andre brugergrupper af naturen. Når nu så stien her er indviet, og på længere sigt, når hele forløbet bliver indviet, hvor mange tror I så, der vil komme til at benytte den her sti? Det bliver først og fremmest de lokale herude, der vil gå sig en aftentur eller en eftermiddagstur, og måske en enkelt hundelufter, som vi håber tager posen med. Så vil der selvfølgelig være Dansk Vandrelag, der vil have nogle ture herude en gang imellem. Der er en naturfredningsforening, der er forskellige gangforbund. Men grupperne, de kommer, og så går de hurtigt igennem, og så er de væk. Så det bliver ikke ret meget. Om vinteren, der vil der formentlig slet ikke komme ret meget andet end kun de lokale. Men nu selve planerne for det samlede forløb, der ved jeg, der er jo altså også en hel masse oplevelser, som dels nogle ting, som I har lagt ind i det, men også nogle ting, som amtet har foreslået og forskellige andre instanser. Kan du nævne nogle af de oplevelser, man vil kunne få? Ja, amtet og Ishøj Kommune, de har lavet en helt vidunderlig ændring, sådan så vi kommer tættere på Bensonsdal, og vi kommer op til Barfredshøj, hvor vi får lov at gå af de gamle alléer. Det havde vi slet ikke forestillet os, at vi kunne få lov at komme så tæt på og se en meget spændende og afvekslende natur, sådan så vi ikke kun går ude på marken, men også kommer op. Og det vil sige, det er i virkeligheden private markveje, som I kommer ind på det, eller indkørsler? Ja, det er det. Men hvad skal der til for, at man kan få lov til det? Er det lodsejeren eller godset, der bestemmer det? Det er lodsejeren. Det er simpelthen forhandling, og der ligger den i øjeblikket, at kommunen forhandler med de to lodsejere deroppe, og vi håber meget, at det går igennem. Hvordan, hvis man sådan er professionel vandrer, hvordan bedømmer man sådan en sti? Er det noget med stjerner eller vandresko eller hvad? Nej, det har vi ikke rigtig gjort det, men i øjeblikket er det en rigtig dejlig sti. Det er et rigtig fint underlag at gå på. Og det ser ud til, at det vandet siver væk. Nu har det jo regnet utrolig meget, og der stod ikke vand på stien nogen steder, så i øjeblikket er en rigtig god sti. Så den kan du formodentlig godt anbefale til andre. Hvordan, hvis man nu allerede, det er der formodentlig nogle af jeres medlemmer eller andre, som godt kunne tænke sig at prøve hele strækningen, kan det lade sig gøre? Der kommer der meget asfalt at gå på. Det gør der altså. Så det er ikke nogen god idé? Nej, det er det nok ikke endnu. Det er nok for tidligt. Men hvad med endemålet, hvis vi tager det fra Strandparken og ud af, så er det jo altså Hedeland. Der er vel nogle muligheder også der? Der er rigtig gode muligheder for at vandre i Hedeland, det er der. Her til sidst skal jeg lige høre, der kommer nogle kort, har vi fået at vide fra kommunen, og amtet har også planer om at lave nogle brochurer over de her ting. Hvad hvis man henvender til jer? Kan man få nogen hjælp til de her vandreture? Ja, det kan man. Hvis man ringer til vores sekretariat, så kan man få hjælp til at få oplysninger om, hvor man kan gå. Når stien engang er færdig, ja, så ender den faktisk oppe ved Hedeland.